Min chef spurgte mig faktisk i forgårs omkring nøjagtigt sammen. Føler du, at du har fået noget med fra det her forløb? Jeg sagde med det samme, nej, egentlig ikke, synes jeg. Jeg synes ikke, der var noget ekstra, som jeg lige kunne sige. Men så havde vi et personalemøde i går, og så måtte jeg så indrømme, at der var faktisk rigtig mange ting, jeg havde fået med. Jeg kunne høre min måde at snakke på. Jeg begyndte at bruge nogle udtryk, som når det der på skolen, vi begyndte at snakke om segmenter, og hvor vi vil placere folk. Jeg sidder og analyserer billeder på en anden måde, og min chef siger også, at du bruger jo nogle ting, som du ikke har brugt før. Og computeren og et webcam, det er ikke skræmmende. Du får noget, du får et lille selvtillidsboost i og med, at du skal overvinde så mange barrierer. Det er jo ikke naturligt for en at sætte sig ned derhjemme i sådan en lille lejlighed, sætte et videokamera op, forklare lige lidt om regnskab, fortæl noget om momsregnskabet. Så går du videre til næste fag, kamera op igen. Jamen, hvordan vil du markedsføre, at det er det? Nyt fag, snak engelsk. Det var den store udfordring for mig. Jeg skulle sidde og snakke engelsk med mig selv. Altså, jeg gik jo rundt og følte mig som en tørs, for jeg stod og snakkede med mig selv ind til et kamera. Men den barriere blev brudt ned, så din selvtillid får et lille boost, at det ikke er så fremmed at snakke med andre. Og sidder du på kontor, jamen så er det jo ikke kundekontakt, det er altid i højsiden. Det er tit og ofte telefonen. Nogle gange er det også via vores webcam. Og der hvor jeg sidder, jamen der har vi tit kontakt ned til Indien, til vores programmør. Jamen jeg skal jo kontakte dem via vores medie, via vores webcam. Så på den måde, der synes jeg, at jeg havde en fordel, at den grænse var måske brudt lidt ned. Så på den måde, der kan man sige, der bruger man det rigtig meget. Selvom man måske ikke lige tænker over i lige første øjeblik.